Tilbage til endnu en video her på min kanal. Den her video bliver lagt ud på 4.000 kanaler. Jeg spiller en ny opdatering. I morgen skulle jeg ikke have lagt meget ud på de her kanaler. Ja, William, kan du sige hej? Hej. Jeg har ikke spillet noget game. Det er William. Oh my god. Prøv lige at se, hvad der er kommet i shoppen. Lad mig lige finde den. Den er en lille smule grim, men den er okay. Iron Man MK45, Mark 45. Og jeg har fået en gratis bil. Prøv at se. Ja. Og gratis skin, som jeg ikke har fået. Jeg er ked af det. Ja. Så lad os egentlig bare komme i gang med den her video. Her kommer den. Jeg er tilbage. Og jeg har ikke engang fortalt, hvad vi skal i den her video. Vi skal prøve at finde de nye mythics. Ja. Der er en mythic der. Det kan jeg se på mappet, ja. Det er noget nyt, der er kommet. Og William, du har vist allerede prøvet dem, ikke? Ja, jeg har prøvet en af dem. Okay. Så kan jeg også lige vise dig min nye bil. Min nye gratis bil, jeg fik. Jeg vil gerne have den. Men det er jo også fordi, jeg har crew pack, ikke? Jeg tror man er sådan noget et eller andet inde i Rocket League. Og så bagefter kan vi køre hen til den anden. Der er ikke så langt. Ja. Må jeg gerne få Mythic'en, den her? Jeg vil bare gerne lige... Ja. Vent, hvor er den? Den er inde i en Iron Man chest, der ligger lige derinde. Jeg vil nok skynde mig, hvis jeg var dig. Bare skynde mig dernede. Jeg kan se den. Shit. Jeg bare skynder flækken. Skynder. Det er ham der også på det. Han havde den. Wow. Okay, hvad gør det? Prøv dem. Holy crap. Okay, kan de gøre mere end det? Nej, det der, det er bare travel. Okay. Så det er bare sådan noget... Vi kan prøve at gå derhen. Der er også nogle. Endigheder. Okay. Den er cooldown på. Hvor langt kan man flyve? Rigtig langt, tror jeg. Jeg har ikke prøvet dem der. Det var kun handsker, når jeg har prøvet. Nå, ja, du må godt få dem. Eller nej. Er der nogle andre herovre? Nej, der er ikke. Det er kun de steder, hvor du kan få dem. Ellers så skal du være logget i en Doom chest eller noget andet. Okay. Ja. Prøv at se min gratis bil. Tror jeg. Jeg er ikke helt sikker, men... Prøv at komme ind. Ja, lad os bare komme væk, Emil. Vent lige. Nå, ja. Sorry. Det finder bare køre videre. Der er en bil hernede, jeg går ned og tager den. Jeg kører hen. Kunne du se min seje bil? Ja, den var rimelig sej, men den er stadigvæk ikke sej med Rocket League bil. Niels, den combo jeg har, det er den fedeste nogensinde. Er det ikke bare sådan noget Adidas? Okay, der er nogen her, så jeg kører bare væk fra dem. Kan man kun finde Iron Man chests? Er de bots eller hvad? Det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg har set nogen få dem med noget andet. Okay, jeg er ikke helt sikker. Der har været nogen her, William. Okay, vi fandt af dem, der havde dem. Ej, jeg døde sgu. Det er dem, der er de sindssyge. Ej, pis. Det skete også, for at du skulle reload. Det ligner virkelig meget Dooms handsker. Det er helt sikkert også bare copy-paste for det. Ja, lad os komme ind i næste game. Så hvor lander vi? Jeg tænker det samme sted. Ja. Ellers skulle vi også... Okay. Ellers så kunne vi også hvad? Så kunne vi også lande et andet sted, men det behøver vi nok ikke. Jeg kan allerede se, hvor vi skal lande. Og så den her gang her, så bare land på et våben. Ja. Og ikke koncentrere dig om Doom-chesten, for det er det, der er dumt at gøre. Okay, men jeg fandt ud af, hvorfor det, eller hvad det var, der var mere med Iron Man. Det var ikke en glider. Det var en guitar. Hvad var det? Nå, er det en pickaxe? Eller? Det er ikke en pickaxe. Hvorfor vil man have? Hvorfor er der en guitar? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er sådan en rap til de der instrumenter.
Jeg forstår Oh bare my helt God. seriøst ikke, hvorfor de har lavet instrumenter. Hvem gider at have det? Hvem gider at bruge penge på instrumenter? Folk, der godt kan lide musik, tænker jeg. tror Jeg faktisk får en ikke- lidt Åh, dårlig landing, og jeg lander. tror, vi lander. en person. Og det gør der Ja. ikke engang. Der landede ikke nogen. Det er bare fordi... Må jeg få Mythic den anden gang? Ja, må jeg prøve at åbne den? Må jeg så få den? Okay. Ja, okay. Har du ikke nogen våben? Jo, jeg har våben. Men det havde jeg ikke. Nå, ja, okay. Okay, it requires an Iron Man combat kit. Hvor? Inventory. Jeg har ikke prøvet dem her. Oh my god. Jeg troede bare, du sagde, du havde prøvet dem, men det havde du så ikke. Nej, det var de handskerne. Jamen, det er fordi, jeg tror, du sagde, at du lige fløj halvdelen af mappet. Eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Men det var bare, at man fløj sygt hurtigt, så det var sådan det, jeg mente med det. Du fløj Kan man- rimelig hurtigt. Kan man godt få det i Doom Chestes eller sådan noget? Avengers Chestes? Det tror jeg, har jeg sagt. Jeg ved det ikke helt. Jeg har ikke prøvet så meget. Nej, okay. Jeg spillede sådan 3 games, inden jeg begyndte at spille med dig. Ja, okay. Og 2 gange, der døde jeg af spawn, så... Så forstår jeg mere. Giv mig lige noget mutation ud af det her. Der. Mutation. Mutation. Jeg kan ikke finde noget at tale. Jeg flyver bare lige lidt, indtil jeg styrtner. Ja. Hvis nogen kan styre det, mand. Det kan den. Den er ikke Infinity, jeg har fundet ud af. Okay. Men må jeg så prøve handskerne? Oh crap! Åh. Skynder mig så hurtigt jeg kan. De der, du skal ikke herhen, Emil. Har de handsker? Jeps. Og de er ikke dårlige. De har godt aim. Men jeg vil gerne prøve dem. Ja, men jeg vil ikke fight mod dem der. Så vil jeg hellere flyve et andet sted hen. Er der flere Lad være med at køre hen, Emil. Nå, men jeg kører ikke derhen. Du er Jeg dum. kører bare herover. Jeg vil kigge på dem. Du er dumt. De er jo efter mig. Nå. Jeg tror lige, jeg flygtede. Bare lad være med at dø. Ja, så prøve. Kører du stadigvæk rundt efter dem, eller hvad? Nej, det er dem, der er til mig nu. Sådan hard i en bil, eller hvad? Nej. Men jeg tror, man godt kan få dem ud af normale chests eller sådan noget. Fordi der var jo nogen, som der havde de der 2 af de der støvler. Skal du med hen? Ja, jeg viser dig, hvor vi skal køre hen. Vi kører hele vejen derned, så Er der også noget der nu? eps, hvis der ikke er nogen, der har taget det. Og det er nok det sted, som folk absolut ikke kan se, for det er sygt svært at se. Ja, Jeg gik bare lige pludselig forbi, og så lå der en Doom chest. som sådan Det er en solo gamer. industry chest, men okay. Ja. Ja, hvad er forskellen? Det ved jeg ikke engang. Seriøst. De har sikkert også... De har faktisk lavet en kopi af de der Iron Man fødder. De ligner fuldstændig nogle andre fødder. Bortset fra... Ja, ja, det er bare dem, der derfor tilbage for, hvad hedder det nu? Nej, men sådan, det ligner nogle jumping fødder. Ja, Ja, okay. jeg hopper ud, og så bruger jeg bare mine fødder. Ja, du ved godt, hvad jeg taler om. Ja, okay. Jeg har også fundet ud af, at man kan lande og styrtende på folk med dem. Nå, men der er også nogle, der kører. Jeg kører bare væk. Det kan jeg Jeg godt. begynder at flyve hurtigt. Okay. Jeg tror ikke for at lyve, men jeg tror, at der har været nogen her. Oh crap, der er low fuel. Nej, men der ligger nogle Iron Man støvler. Ja, der har været nogen her, men de er ikke. Jeg tror bare, de er døde. I don't know. Ja, ellers så gad de Eller bare så, ikke de tage lavet, støvlerne. eller så er de lavet en challenge med, at de ikke må tage de her ting. Ja, ellers så... Så gad de bare ikke tage dem. Hvor?
Heroppe fra. Jeg vil gerne lige prøve at styre på ham. Ja. Det kunne jeg så ikke finde ud af. Hvor er den henne? Nå. Jeg kan ikke huske, hvad for en knap det var. Det tror jeg lidt. Jeg har fundet ud af det. Det er skydeknappen. Eller sigteknappen. Nej, det er skydeknappen. Man styrer med. Der er nogen. Emil. Jeg nåede det lige de sidste sekunder. Der er nogen, der flyver et eller andet sted. Og det var ikke dig. Jeg vil nok skynde mig derhen, fordi at, vi kan få Iron Man-kittet, Emil. Kan vi? Ja. Så skynd dig at bruge boost. Hvordan fanden gør jeg det? Holder skydeknap med den. Du bruger bare meget hurtigt fuel. Det kan jeg se. Men jeg er der lige om lidt. Jeg er der om sådan cirka 2 meter. Eller 2 meter, du ved. Jeg tror, du ved, hvad jeg mener. Jeg har cirka nu. Der er nogen over ved dig, William. Ja, det er jeg godt klar over. Nå, har du brug for hjælp? Okay, ej, det er bare 2 bots. Der er nogen her, William. Men jeg kommer nu. Jeg tror lidt, de har brugt det der Iron Man kit. De har taget det. Jeg ved bare ikke, hvordan. Jo, de har taget det, William. Så vil jeg nok bare prøve at se, om de har lavet noget loot ligger. Det har de ikke. Eller jeg ved ikke, om de har taget det. Jeg ved ikke, hvordan det her fungerer. Ej, god dang it. Burde det være der her, hvor man kan transforme ind til Iron Man eller sådan noget? Ja, og der er også nogen taget der. Der er taget der. Hvor er der et sted tilbage? Der burde være et sted tilbage. Ja. Lad os prøve at flyve derhen. Ja, den er ikke blevet lootet. Er det fordi, der er Iron Man på? Jeps. Jeg lander hernede, fordi der er en launchpad. Jeg prøver bare, den var her. Den er rød! Ja, nemlig det, jeg siger. Okay, nu er spørgsmålet bare, hvem der skal have den. Og der er også en anden. Jeg tænker, det er dig. Jeg siger bare, der er fight om den. Okay, så lander jeg på dem og beamer dem. Har du en beam, eller hvad? Ej, sgu. Men altså, jeg lander bare på dem. Og så siger jeg pium, pium, pium med min AR og siger skyd, skyd, skyd. Der er ikke nogen her. Så. Nej, okay. Jamen, det var heller ikke der, det var ved siden af. Jeg tror ikke, de havde lagt mærke til, at den var landet der. Hvordan gør jeg det her? Måske er den også taget. Men så er det sidste chance dernede. Men vel, hvordan gør man det egentlig, hvis det er? I don't know. Der må være et eller andet, man skal trykke på. Så. Det ligner bare ikke, den er blevet taget. Nå, det er fordi, du ikke har Iron Man handskerne måske. Ja, jeg tror lidt, det er fordi, man skal have alting. Jeg ved det ikke. Det kan være. Men der er nogen derhen, det er det eneste, jeg ved. Og jeg er skudt efter dem. Ja. En af dem ramt. Oh crap, man. Der blev jeg lige laseret. Af hvad? Det ved jeg ikke. Okay, jeg har fundet dem, der læser dig. Okay. En stærk impuls. Det er en eller anden bot, som der har fået aimbot. Hvor død. Okay. Jeg har den nye Stark AR. Den er ikke så god. Eller, den er ikke ny. Men... Jeg tænker, du ved, hvad jeg mener. Når jeg siger ny, så ved du, hvad jeg mener. Man skal have hele sættet, det tror jeg også. Men jeg ved bare ikke, om der også er en chest. En chestplate? Backpack. Ja, sådan back
ting, som du kan have på maven eller et Skal andet? vi prøve at tage derhen og se om det sted er blevet lootet? Det er det helt sikkert. Der løber Der er i hvert fald nogen, der derovre. løb. Ja, bare prøv at se, om du kan ramme dem med din AR eller et eller andet. Nu er der også en eller anden, der skyder. Fuck. En laser. Lad os gå. Her. Jeg havde ikke lige... Jeg troede ikke, der var 2. Jeg troede kun, der var 1. Nej, okay. Seriøst, folkens, det værste skete lige. Er vi enige, William? Ja. Så da vi døde, så kom Doom Island kræfter med mig. Jeg kan lige sige, Doom Island, det kommer ikke den her gang. Nej. Det var da ikke der var handsker, var det vel? Nej, men lad os bare prøve. Ja. Fordi det var næsten en hot job, så... Er det ikke random, hvor der er handsker? Det ved jeg ikke. Nej, okay. Men husk nu, prøv at lande på et våben. Jamen, der lander ikke nogen. Jo, der gør. Hvor? Tjek bag mig. Nå. Men jeg har et våben nu. Han flyver væk, så Ja, han tog en bil. nu er det bare Og må jeg få sko. den der guld shotgun? Nå, ja, det må du gerne. Jeg har kun et lille våben. Hvad var det egentlig, det var? Det er bare skoene. Eller støvlerne. Jeg tror, det er ikke random. Jo, det er. Fordi der var støvler dernede, hvor vi var sidste gang. Skal vi prøve at tage Men der fik jeg et handsker. hen? Øh, Her nu. Skal vi? jeg kan bare lige se en eller anden her, han ved doomspottet herhen, så jeg tænker sådan, jeg vil gerne derhen. Nu er det. Nu bliver vi bine. Kan vide hvorfra. Og få bakken af. Den ryster. Skal jeg bare ses. Se bare. Nå, ja. Okay, du er god, William. Du er den bedste. Nu kommer der også en. Deroppe. Han er deroppe. Kom han hen mod os? Nej, men han var der. Ja, du skal ikke være bag. Har du nogen AR-skud? Ja. Ja, det er fint. Og der er en lige deroppe. Jeg vil nok bare pushe ham, inden han blev en fedt. En af dem ramte alt for hårdt. Jeg har 0 match. En knocked. 2 døde. Ja. Ja. Kan jeg lige at se? Jeg har alt for OP loot. Ja, jeg har intet. Men det er også okay. Du har skoene, tænker jeg. Ja, okay. Det har Tag noget bandage og tag en mini. god idé. Det ville jeg gøre, hvis jeg var dig. Det var ikke min vilje. Er du klar? Nej, jeg healer lige. Hvad er det med at poppe dem der? Jeg vil gerne lige... Jamen, altså, Pop du har jo dem for fuld dig. shield. Jeg vil gerne poppe dem for dig nu. Oh my god. Jeg vil gerne lige op og have den der bandage der. Ja, okay. Det må det da også gerne. Hvor skal vi hen af? Tænker vi skal ind mod den der, og så tænker jeg, at vi bare skal stå og camp. Ja. Den er sikkert blevet taget, men altså. Og ja, chesten er taget. Det er jeg 100% sikker på. Og du bliver skudt efter, kan jeg høre. Ja. Slag med tag. Okay, jeg kan ordentligt godt lide dem her. Jeg skal bare ikke tænke på, at jeg lige får nogle kills her. Unbeam require combat kit. Inventory.
Nå, ja, William, man skal have de der alle sammen, for at man kan blive til Iron Man, tror jeg. Eller få de der ting. Ellers skal man måske droppe den Iron Man ting i midten der. Det kan også være en ting. Prøv. Det tror jeg bare ikke. Når sådan, når den der kommer. Ja. Den er jo ikke kommet endnu. Nå. Er det sådan random? Hvordan tjekker du så? Kommer? Det er fordi... Ja, det er også lidt random, hvor den... det er altid hernede, jeg føler, zonen ender nu. Jeg ved ikke hvorfor. Men er det egentlig... Og Doom, sådan Doom Castle, sådan Doom, but dem bliver ikke, bossen bliver ikke taget så hurtigt. Nej, okay. Nu synes jeg også, det ikke er så rare for Doom. Altså Doom Island. Måske hvis man spiller 3 games, så en af de 3 games får man Doom Island. Det er så 4, men... Der er nogen. Hvor kommer det fra? Jeg ved ikke, men jeg ved, jeg ramte en af dem 60. Han er en af dem er en bot. Jeg har ramt ham en HP. Der kommer en eller anden. Jeg kan høre et eller andet. Nå, det er bare den der kommer nu. Jeg vil ikke gerne se, hvordan det er, den kommer. Den kommer oppefra! Ja, det er du ikke det? Nej, jeg har jo ikke set det før. Ja, Emil, den er her. Den er her. Vi får den. Jeg kan se det! Hvor åbner den? Åbne. Ja, det er her, Emil. Må jeg lige se det? Claim. Ja, jeg har skyndt dig. Der kommer nogen. Det er her. Ja. Flygt! Du har det, Emil. Ja, jeg har det. What the hell? Hvad gjorde du? Jeg brugte den der i midten. Prøv at se. Prøv at kigge hernede. Okay, den er lige på cooldown og lige. Okay, skal jeg gøre det nu? Nej, vi skal ned på den næste. Jamen, jeg vil gerne lige se, hvor meget den skal. Jeg ramte så ikke. Okay, hvor er den næste? Hernede, hvor jeg har sat markeren. Hov. Deroppe, eller der. Jeg tror, der kommer en dernede. Så jeg vil godt nok prøve at komme dernede. Jeg vil bare gerne have kanskerne nu. Så jeg vil gerne prøve at komme dernede og se, om der er nogen, der glemt at loot. Ja, den kommer nu, den kommer nu. Ja, og der er nogen. Er der? Hvor? Okay. Skal du skynde dig at claim dem, William? Imens så beskytter du ligesom jeg gjorde. Så hvis der kommer nogen, så sig lige til. Ja. Det her, det er ordentligt nice. Prøv den der i midten på sigteknappen. Okay, man får sådan noget foran øjnene, når man bare har alle tingene. Sådan, eller blot noget. På den måde tror jeg godt, vi kunne vinde der game. Tror jeg faktisk også. Imagine, hvis bare Doom Island kommer ud den og viser det. Lander her. Sådan der. Men hvis der kommer Loot Island, så viser det den det altid til at starte med, ikke? Sådan. Er det ikke nu, Loot? Hvad er det, der foran mine øjne? Der kommer en bagfra, William.
pis, mand. Loot Island kommer efter det her game. Eller efter zonen. Hey, der er Iron Man Striker Den tager ting der. hvis det er fint. Det må du gerne. Jeg healer lige. Hey, det er en guld først. Hvad er chancen for det der? Sådan helt seriøst, det er bare legendary loot. Seriøst? Helt seriøst. Okay, jeg er ligeglad med det her. Nu tager jeg bare det her medkit. Jeg har bare minis på mig. Ja, jeg tror lige, jeg tager bigs på mig, fordi det kan både... Jeg har 10 kills. Hvad? Hvordan? I don't know, men jeg føler ikke, det her det er et bot game. Det er sådan okay real players. Det er det helt sikkert også. Jeg prøver lige at flyve opad. Kan du se nogen? Fordi jeg gider ikke lige bruge min lige nu. Jeg kan ikke rigtig se nogen. Nej, jeg kommer ned igen. Vi kan gå ind og pushe dem, som der lige har fået fuld Iron Man kittet herhen. Ja. Vi kører i bil. Ellers så er det medaljer. Men det er det også. Det her, det er medalje, der kommer. Men lige William, jeg tror der er en derovre. Crap. William, jeg dør. Ja, nu er det helt godt. GG, William. Hvad, mand? Han har... Nå, han har mythic shotgun. Det er derfor. Ja, okay. Ej, nu kan jeg så også bare godt tænke mig for det der, hvad hedder det nu, handsker fra starten af. Ja, men Nå, men jeg slutter af på videoen. Går du? Nå nej, jeg troede, vi slutter. Ja, det var det. Det var det for den her video. Så kan du like, subscribe, så sæt klokken til. Så kan der komme mange flere videoer ud i den her. Og vi ses i næste video. Hvad sker der for det der? No. Du må aldrig komme igen. Nå, Ja. stop det. Hej. Stop det.